Joel, som der har hun her i dag, så er det den 24. december. Og det betyder, at det er jul. Vi har det mega fedt. Det er ikke en hvid jul, men det gør ikke noget. Det er fint nok. Vi hygger os, vi har det fedt. Og vi har allerede pyntet juletræet op, som I kan se her. Masser af julepynt og det hele. Og vi skal nok have det mega fedt. Vi får gæster, og vi får noget masser af mad og det hele. Så jeg har i hvert fald lige en gave til jer derude. Og det er, at jeg gerne vil lave en shoutout til alle jer derude, som ligesom havde fået requestet om det, at I gerne vil have en shoutout. Jeg ved godt, at det ikke er en særlig stor shoutout, men alligevel, så kommer den til sidst her i videoen, hvor jeg vil liste alle kalenderne ned. Som forhåbentlig kan gøre lidt gladere. Så ja, jeg håber, I vil kunne lide de videoer, jeg vil lave, og jeg håber også, I kunne lide de andre videoer, jeg har lavet indtil videre. Og ellers så vil jeg sige, ja, jeg håber, I får en rigtig god jul og en godt nytår, og husk nu, det handler ikke kun om gaverne, det handler om at have det fedt, og handler om at slappe af. Så vi ses den næste gang.